Hej, jeg hedder Søren. Jeg er dyrlæge, og jeg har den hjemmeside, der hedder succesiveterinærpraksis.dk. Du har måske tænkt over, hvorfor, at når du laver et opslag på Facebook, at det ikke er alle dine fans, der får vist det opslag. Hvorfor kan nogle mennesker sige, det var da et fedt opslag, og andre siger, det har jeg simpelthen ikke set. Så bladrer de igennem deres timeline, og så kan de slet ikke finde det. Det er der slet ikke. Og det er nemlig, fordi Facebook vælger opslag ud. Så vi bliver alle sammen præsenteret af sådan en timeline, når vi logger på Facebook, hvor at forskellige opslag de ligger sådan i rækkefølge hernedad, og de er individuelt udvalgt til os alle sammen. Og det kommer jeg lidt nærmere ind på. Se, der er så utrolig mange opslag, virkelig, virkelig, virkelig mange opslag på Facebook. Så der er kun tid til, at Facebook kan nå at præsentere et lille udsnit af de her opslag for os. Og i stedet for at vælge dem, der sådan er kronologiske, de bare ligger hernede af, det gør de for eksempel på Twitter og gør det vældig uoverskueligt at bladre rundt i. Men Facebook har altså valgt nogen ud, som Facebook præsenterer for os. Og det er altså valgt ud, som sagt, individuelt for os alle sammen. Så vi har alle sammen sådan en profil, hvor at alle vores opslag ligger i fin rækkefølge hernede af, og det har firmaer og fangrupper og sådan noget, alt det der, de har altså sådan deres opslag liggende hernede af, men de bliver altså udvalgt og bliver placeret ikke i tilfældig rækkefølge, men altså ikke heller i kronologisk rækkefølge. Facebook har nemlig én udfordring. Ud af alle de her opslag, så skal de vælge dem, der er mest interessante for os. Og det skal de, fordi at Facebooks ønske er, at vi bruger mest muligt tid på deres hjemmeside. Og det ønske har de selvfølgelig, fordi jo længere tid vi bruger på hjemmesiden, eller på deres app, jo mere annoncer kan de præsentere for os, og jo længere tid bruger vi på deres annoncer, jo flere penge kan de tage for deres annoncer, og jo flere kan de sælge osv. Så det er hele Facebooks økonomiske strategi, det er at få brugerne også til at bruge mest mulig tid på sitet. For i stedet for så bare at præsentere alle opslagene i kronologisk rækkefølge, så gør de så blandt andet det ved at vælge de opslag ud, som er mest interessante for os. Og det, der er interessant for mig, er ikke nødvendigvis interessant for dig, og ikke nødvendigvis interessant for en tredje person. Så derfor får hvert opslag sådan en eller anden hypotetisk karakter. Og det er jo ikke sådan, at Facebook sætter sig ned og vælger ud og giver de forskellige opslag karakter, men der er altså en softwarealgoritme, som beregner en eller anden form for karakter til hver af de her opslag, og en karakter, som er individuel for os alle sammen. Den karakter kalder de EdgeRank, eller Facebook EdgeRank. Det er selvfølgelig bare sådan et smart ord, de selv har fundet på, men det er altså det, det hedder, og hvis du vil læse mere om det, så er det det, du skal prøve at google. Der er mange versioner af det her, og den korte version er, at EdgeRank består af en udregning af primært tre ting, og nu bliver det selvfølgelig engelsk, fordi at Facebook er engelsk, men det består af affinity og vægten og forfaldet, eller hvor lang tid siden et opslag er blevet lagt op. Så affinity, det er noget at gøre med, hvilken forbindelse du har til den, der har lavet opslaget, eller til opslaget. Altså, det har noget med dig at gøre. Altså, hvis det er venner, familie, børn, altså nogen, du sådan har haft forbindelse til for nylig, så er deres opslag større chance for at blive præsenteret for dig. Det har også noget at gøre med, om du tidligere har klikket like eller skrevet kommentar til et opslag, og det så er, hvis du har gjort det til en virksomhedsopslag, så er sandsynligheden for, at du senere hen får den virksomhedsopslag præsenteret i dit newsfeed større. Og det betyder noget for os i det, at vi skal prøve at få folk til at interagere med de opslag, vi laver, sådan at når vi så på et senere tidspunkt laver et opslag, hvor vi prøver at sælge dem noget, så er sandsynligheden for, at de får det præsenteret større. Weight har altså noget med selve opslaget at gøre, altså hvor tungt er det opslag, og der er det typisk sådan, at videoer, links og billeder, de vejer mere end for eksempel tekstopslag gør. Og så har det noget at gøre med, hvor lang tid siden at opslaget er blevet lagt, altså det svinder i interesse helt automatisk efterhånden, som tiden går, men hvis der er nogen, der tager fat i det igen og ligesom kan genstarte det, så kan det godt tage en ny tur i manegen. Og så laver man det så samlet til sådan en
en fin fancy formel her, så U, det er jo så lidt sådan smart amerikansk, men det er altså affinity, det er forkortet med U, altså for dig, og weight, vægten i opslaget, og decay for time decay, altså for hvor lang tid siden der er gået. Og så er der selvfølgelig en lille krølle til sidst, fordi man kan jo betale sig fra alt det her. Alt det her, det foregår organisk, og det kan man jo så øve sig i at gøre bedre eller dårligere, og det kan man jo bruge meget tid på, men man kan også betale sig fra at få en god placering. Og der er mange forskellige måder at gøre det på, og der er altså sådan en lille knap her, den er jo blå på Facebook, men nu maler jeg den rød, fordi at den skal man ikke trykke på. Jeg skal nok fortælle, hvorfor i en senere video. Jeg skal nok vise nogle gode trick til, hvordan man kan gøre det rigtigt, men jeg vil stærkt anbefale dig at holde dig fra at trykke på den der boost-knap, fordi det kan altså gøres væsentligt bedre. Det har selvfølgelig en effekt, men det kan være penge ud af vinduet. Men det er altså grunden til, at alle opslag ikke bliver præsenteret for alle, men kun for dem, der rent faktisk har interesse i det, eller forhåbentlig har interesse i det. Det hedder Facebook AdRank.